31, kort og godt. I spillet 31, der skal du bruge et helt sæt kort og ingen jokere, så tag dem ud, hvis de er der. Så skal du være minimum 2 personer, og gerne flere. Lad os gå til reglerne. I spillet 31, der handler det om at få 31 point på sin hånd. Man starter med at blande kortene, dele 3 kort ud til alle spillere, og lægge bunken med de resterende kort på midten af bordet. Nu skiftes man løbende med at trække et kort i UR's retning for at forbedre sin hånd. For at få 31 skal man have 3 kort i samme kulør, der tilsammen giver 31. Kortene fra 2 til 9 har deres skrevne værdi, og kortene 10, bonde, dame og konge har 10, mens S har 11 i værdi. Så for at få 31 skal man altså have 2 kort, der er 10 hver, og et S i samme kulør. Får du 31, har du vundet med det samme og vinder dine kort. Har du dog kun for eksempel 28, men tror du den, der har højst, kan du banke i bordet og bette på, at du har den bedste hånd. Runden kører nu færdig, og man vender nu sine kort for at se, hvem der har højeste hånd. Der er altså disse 2 måder at vinde på i spillet 31. Det var så reglerne til 31, kort og godt.